det der for oven, der er sådan lille, at man bare skyder frem og tilbage. Ja, det kan vi godt. Ja, det kan. Fedt. Jeg kunne faktisk blive meget. Jep, ja, det er ikke fint. Det er lidt for meget. I øjeblikket har jeg kun din alte. Ja, roligt, kører du ud igen? Nå, nu tager jeg en 5-6 stykker. Vi er nødt til at hælde lidt til bagbord, når vi har sejlet hængen. Vi ringer mod styrbord, trim båden. Banker mod styrbord, trim båden. Men de lå langt nede, så jeg kunne få dem lidt op.